Derfor vi har fået... Hvor er vi henne, Nora? Vi er over ved gravstedet. Ja. Hvad skal vi vise? Mathias' gravsted. Og det andet, der er der ikke så meget plads til mere. Og kan man se. Så nu skal vi se, hvor Mathias' nye gravsted er henne. Okay, man går ind af lågen, og hvor går man så hen? Så går man den her vej. Ja. Så går man mere et bjergskib. Og så 1, 3, 4, 4. Hvad møder man, siger du? Et bjergskib, hvor der står 1, 3, 4, 4. Så er det Mathias' gravsted. Okay, og er det det her, der er Mathias' gravsted? Ja, Hvordan kan man se det? fordi der er en gravsten. Og der er det, at der står Mathias født Løfholm døde 2012. Og blev født 2002. I 2001. Og så tak for det.